Hej og velkommen til vores mening om Puls musikvideo. I dag skal vi snakke om En som du. Altså bare sådan for sikkerheds skyld. Ja, det er sådan. Hvorfor den er okay stram musikvideo. Jeg vil godt vide, hvad kamera de bruger. Og så er der også sådan, man kan da ikke sige ingen som du. Det burde da hedde ingen som dig. Eller ligesom det der dope. Det er måske det moderne sprog. Jamen, det er sådan lidt mærkeligt, ikke også? Og så skal jeg puls også lidt måske beatboxe. Ligesom det der. Kom tilbage til mig. Der er sådan lidt med, jeg rigtig godt ved, hvorfor et kamera de bruger. Så det er sgu ikke så svært. Men vi ses, ikke også? Så det var min mening om Puls musikvideo. Det moderne sprog. Vi ses.